der presser sig på. Og det handler det jo også om i aften, det her med transformationen ud af sikkerhed. Fordi fremtiden, den kalder på, at vi kommer ud af vores comfort zone. Så men velkommen til jer, der er kommet på nu. Og jeg tænker, at lad os lige vente et øjeblik nu. Jeg kan se, at der er flere, der lige triller ind. Måske har I en olie med. Har I en olie med? Og hvis I har en olie med, hvilken olie har I så med i aften? Hvad er det for noget olie, I har med jer i aften? Jeg skrev jo lidt i begivenheden, hvad jeg kunne anbefale. Men det kan jo også være, at I selv har fundet nogle olier ud over dem, jeg har nævnt. God aften til dig, Lonnie. Dejligt, du er med. Dejligt, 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 dejligt. Jeg har jo smurt mig med Cozy Heart. Ikke så meget mental ro her til aften, og jeg skal være i gang her. Men jeg må sige, at jeg skulle bruge den ret meget i går aftes, fordi at der fornemmede jeg efter at have ligget 30 minutter, at der var bare begyndt at være gang i nervesystemet. Og så kan man tænke, jamen er det ikke en fuldmåne i Tyren? Jo, det er det. Men månen i Tyren står ved siden af Uranus, så vi har gang i nervesystemet. Og derfor vil mental ro være super god for jer, som har det her meget sensitive nervesystem, eller som kan have tendens til myldertanker. Og Anne, hun skriver om One Heart kan bruges. Ja, det kan den godt, fordi den er meget åbnende, men det er ikke sikkert, at den hjælper på nervesystemet. Så jeg vil kombinere One Heart med enten grounding olie eller Cozy Heart, eller der var også en anden olie på et tidspunkt, men den har jeg ikke lavet så meget af. Jeg kan ikke lige huske, hvad den hed. Det var lang tid siden. Men Cozy Heart og grounding kan samle One Heart, så man ikke sådan stikker helt af i universe med den her Uranus-energi, der hænger ind over os. Godt. Jeg tænker, at vi går i gang. Få rullet jer med den olie, I har. Det har jeg gjort. Og så lad os prøve at dykke stille og roligt ind i den her energi. Pernille skrev, hun har grounding-olien på. Det er rigtig, rigtig fint. Det er rigtig, rigtig fint med grounding-olie. Det er det samme, hvis man bruger Moon Magic, som jo er super god til alle ny- og fuldmåner som regel. Men den skal man også lige have grounded til den her. Enten med mental ro, hvis det er nervesystemet, eller Cozy Heart, hvis det er følelsessystemet, der kan gå lidt i gang her til fuldmånen. Men jeg tænker, det er, at vi nok er mest over i tankemøller, eller et særligt nervesystem. Yes. Godt. Overskriften, der kom til mig, da jeg lavede den her begivenhed, det var transformation ud af sikkerhed. Sikkerhed, det er jo Tyren, der hvor månen står på fredag. Fuld bliver lyst op af solen, så det er de umodne sider af Tyren, vi skal have dykket ind i. Malene måske har brugt mental ro den sidste uges tid, og i dag brugt Dragon Time. Det er også rigtig fint. Der er meget power på Dragon Time, tænker jeg. Og hele det her mod, som mærk, om det skal justeres. Hvis Dragon Time virker mest rigtigt for dig, så prøv lige at mærke hen mod fuldmånen, om det bliver en for urolig energi med Dragon Time. Og han skrev One Heart og kærlighed. Ja, Moon Magic, her bruger. Ja.
Men det er fint. Bare grounding er lidt med her for dem af jer, der har den, eller cozy heart, eller mental ro. Yes. Super. Tak fordi I lige svarer på den del. Transformation mod sikkerhed, fuldmåne i Tyren på fredag, cirka klokken 10:30 om aftenen, så vi har altså nogle døgn endnu til ligesom at bevidstgøre, hvad den her fuldmåne handler om, og også arbejde med vores energi. Inden vi sådan 100% lige går i gang, så vil jeg lige sige, at jeg har lagt 2 links her i besked. Jeg har lagt et link til Venus-portalen, som er min nye Facebook-gruppe, som kommer til at erstatte det, som jeg laver her i Energiportalen. Det kommer til at være over i Venus-portalen, og flere af jer er allerede rykket med over, og jeg tænker, der kommer til at ske noget derovre, sådan stille og roligt og mere. Men altså de her lives til fuldmåne kommer først til at ske fra januar af. Så den her live er jo her på Energiportalen, og så fuldmånen til december er også her i Energiportalen, men lurer mig, om jeg ikke prøver at downloade de her videoer og lægge dem over i Venus-portalen, så man kan se dem på replay. Det tænker jeg måske også for nye, der kommer ind, så de ligesom også kan gå frem og tilbage og se, hvordan energien udvikler sig. Yes, så har jeg også noget lækkert med til jer, for dem, der godt kan lide at lave noget hyggeligt, omsorgsfuldt til sig selv i forbindelse med den mørke tid. Så der har jeg sådan nogle nye olier med, og en pakke og noget, som man kan få i forbindelse med starten af december, og som sådan kan rulle hen over december og januar i den mørke tid, og kan supplere både de nye energier for 2025, kan supplere vision board, kan supplere de hellige nætter og sådan noget. Så hvis man er interesseret i det, så vil jeg gerne fortælle om det, inden vi trækker kort, som vi skal til slut. Og det bliver fra det her kortsæt, som hedder Abundance Activation. Og det, jeg synes, der er lækkert ved det her kort, det er, at der er sådan nogle hellige symboler, hedder det. Sacred Geometry, tror jeg det på engelsk. Ja, så det kan I glæde jer til. Vi er jo lige nu i skorpionens sæson. Det betyder, at solen står i skorpionen, og derfor så har vi altså, når vi har en fuldmåne, så har vi den i det modsatte stjernetegn, altså på en akse overfor i zodiaken, og det er Tyren. Og den akse kaldes konflikt-kærlighedsaksen. Og så kan man jo tænke, at der må det jo helt klart være kærlighed og bestemt ikke konflikt. Men i dag skal vi forstå det lidt omvendt, som jeg også skrev ind i begivenheden. At det er jo det umodne af en del af kærligheden. Og kan kærligheden være umoden, eller kan det vi søger gennem kærlighed, kan det have et umodent islet? Det har jeg faktisk aldrig tænkt på. Men det kom op, da jeg sad og arbejdede ind i den her energi. Men i skorpionens sæson har vi jo det her dybe følelsesmæssige, også sådan lidt mørke, og det kan lyde sådan lidt dystert. Men det er ligesom om i skorpionens energi, der ligger der den her gave i, at når man kigger ind igennem de slør af den her tågethed, eller uigennemsigtighed, for virkelig at se, hvad der er, jamen så kan man tage det med op til lyset, op til overfladen, og rejse videre med det, og ligesom fra at føle, at man har været splittet, eller revet fra hinanden, eller har gemt gamle dele af sig selv dernede i det der mørke, ved at lige pludselig se det, og måske opdage, at så farligt er det måske heller ikke, den der sårbarhed, jeg rendte rundt med, eller hvad det nu er. Når man så tager det op i lyset, jamen, så får man lige pludselig vinger, man bliver transformeret, man har ikke det længere, eller de sten i rygsækken.
det skorpionens transformative energi er så fuldstændig fantastisk, men det er også en super energikrævende proces, der ligger i skorpionen. Det er død og genfødsel, og man skal jo bare huske, at død har ikke noget med nødvendigvis fysisk død at gøre. Det kan det jo også gøre, fordi når vi har sorg og har mistet for eksempel et fysisk menneske, eller et fysisk dyr, eller hvad det nu er, så er der en sorgproces, og den sorgproces er forenlig med skorpionens energi. Så det er sådan nogle dybe, vigtige, transformative forvandlinger, der ligger af, hvad livet handler om, og hvem man også er, når man arbejder i den her arketype, som skorpionen er. Så et ord, som jeg tit har brugt omkring skorpionen, i den her overgivelse, det her med, at man slipper på et tidspunkt, overgiver sig til en sorg, overgiver sig til det, man troede, der var en, men så var det ikke alligevel, eller man oplever et traume eller en krise, som man på en eller anden måde synes er super svær, men når man så også har arbejdet sig igennem det, så ved alle med den erfaring også, at der er noget på den anden side, man kan lære at leve med det og alle de her ting. Men i den her sæson sker der utrolig meget op på himlen kollektivt for os alle sammen. Og det er jo blandt andet, fordi herskeren, skorpion-herskeren, Pluto, en af de 3 svære nøgler, der er mange nøgler efterhånden, når man dykker ned i det her med horoskopet, men Pluto er en nøgle, man simpelthen skal lære at håndtere i sit horoskop, fordi Pluto vil ligesom undertrykke eller kontrollere eller skabe ængstelighed der, hvor den står. Man vil virkelig have problemer med at rejse sig i en ny version lige der, så man tilpasser sig på en eller anden måde den tone, den slår an i ens horoskop. Men Pluto kollektivt på himlen står i den sidste grad af stenbukken, hvor den har stået siden 2008. Da Pluto trådte ind i stenbukken, der kom finanskrisen, som er en af de ting, som astrologerne fortæller med, at noget bryder sammen, fordi stenbukken er systemer, og de har lidt faste former, sådan som det plejer at være, autoritet og alt det der sådan er på en eller anden måde bygget op. Og det er ligesom blevet revet rundt, kan man sige, af forskellige omgange, mens Pluto har gået i stenbukken. Så nu har vi jo haft en periode, hvor Pluto faktisk har været fremme ved 29. grad, så har den været i retrograd, og det har været rigtig presset for mange mennesker på forskellige måder, når jeg har mødt dem, og jeg har også kunne mærke det selv. Og da Pluto så begyndte at gå ret igen, og begynder altså at komme hen mod den der vandbærer, som den skifter til den 19. november, jamen så får vi altså en anden energi. Og det her med vandbæreren og det her skifte, det kommer vi nok til at snakke noget mere om, men det bliver altså anderledes, og det bliver slut med Pluto for i 248 år eller sådan noget, at den er i stenbukken. Så vi kommer ikke til at opleve Pluto i stenbukken i vores tid. Så der har jo været en overgivelse, tænker jeg, til at se det lederskab, vi også må tage på os, når vi bryder nogle gamle systemer. Det er noget af det, som Pluto har været med til. Også noget med autenticitet, eller en autoritet, vi skulle begynde at tage på os. Et eller andet lederskab for vores eget liv, som ikke er styret af normer og systemer på samme måde, som det har været drevet tidligere, men at vi ligesom selv finder vores egne systemer, der er mere tilpasset os. Og så tænker jeg også, at
fordi Haumea-planeten for liv og for ånd, som blev opdaget der tilbage omkring 2008, og altså står i Skorpionen, så har den energi, den ældgamle, hellige, feminine energi, der står der, og som er ret ny for vores bevidsthed, ligesom også måske hjulpet os med at skulle finde ud af, hvad er det døde i systemerne, og hvad er det mere livgivende i de systemer, eller det vi har bygget op, eller det der skal brækkes fra hinanden, så vi kan bygge et nyt fundament. Så på den måde er der både mange ting i vores personlige rejse, men også på vores, på de store flader, på de store vinger i forhold til, når vi kigger ud i samfundet. Men du kan jo selvfølgelig selv tjekke op på, hvad skete der i dit liv tilbage i 2008, og hvad det er for en rejse, du har været på fra 2008 og nu her til 2024. Hvad er der særligt sket i dit liv? Og du kan jo kigge på stenbukken i dit personlige horoskop. Hvis du har fået lagt dit horoskop, så kan du se, hvor står stenbukken, fordi så er det der, at Pluto har rejst igennem og transformeret et eller andet bestemt hus, eller måske huse i dit personlige horoskop. Så kan du se, om det ligesom holder stik. Og ellers kan du jo spørge mig, tage et billede og spørge mig. I forhold til lige nu, så står Jupiter også sammen med Ceres. Ja, det nævner jeg bare lige inden vi går til sådan fuld ind i månen. Så der er også noget i den her energi omkring den her fuldmåne, som også handler om overgivelse til at slippe noget af den her perfektionisme, eller den her tendens til, at vi vil have styr på, orden på systemer for at have overblik. Og det er sådan noget gammelt lært, vi har med os på en eller anden måde. Og noget med nogle ydre ambitioner, der sådan kan måles, og vi kan knokle med det og være alvorlige. Og der er et eller andet, der i den her tid bliver sådan pillet så meget fra hinanden, at vi begynder at skal se os selv endnu mere naturligt og cykliske, og i sådan en forandringsproces, hvor det gamle, det er som om, at vi ikke kan. Vi vil gerne gå tilbage i vores comfort zone og finde de der gamle systemer, men det er ligesom om, at de ikke tænder os længere, eller på samme måde giver mening længere, eller ikke giver den samme sikkerhed længere. Der er i hvert fald noget, som også minder om alt det her ansvarsbetonede, som vi har snakket om hele året. Ja. Så der er noget med nogle nye systemer, men på en helt anden måde. Og en form for undertrykkelse af måder at følge regler på, som vi begynder at slippe. Fuldmånen står i Tyren, og vi skal kigge på de umodne træk i Tyren for at få en bevidsthed om, hvad er det, vi hver især kan genkende i den måned, og hvad er det, vi kan vælge at slippe gennem den her bevidsthed, eller ved at få et nyt øje på, hvad det handler om. Tyren er også forbundet med Venus. Venus er planethersker i Tyren, og det betyder jo, at når vi har en lidt mere umoden tyre-energi, vi kigger ind i, jamen så kan vi også få en Venus-energi, som også er mere umoden, hvis vi kan kalde det det. Og det er jo der, hvor jeg også skriver i opslaget, at jamen, altså, vi kan jo ikke bare sætte os hen i zen, og så blive siddende der, og tænke, jeg sidder bare lige her og slapper af,
og jeg er i det her, og hvis der er en konflikt, der skal tages, fordi så man bypasser egentlig på ens rolle og på det, man skal gøre, og man kan ikke bare melde sig ud af energierne på den måde. Så det er jo ikke fordi, vi snakker om Venus kan på den måde være forkert, men den energi kan også få det her umodent udtryk, når tyren får det her umodne udtryk med månen. Så vi kan jo spørge os selv, skal vi ikke gå med kærlighed? Hvad er det, vi misser, hvad er det, vi er sløret omkring, når vi tror, vi bare altid kan gå med kærligheden, og så ikke ser, hvad det er for en form, den er i? Jeg ved ikke, om I kan følge mig. Jeg tror, der er noget med, at vi kan skjule os lidt i den her sind, eller vi kan skjule os i, nu drager jeg selvomsorg, og så dulmer vi os selv med et eller andet næringsrigt. Om det er sådan noget, vi bruger nogle penge, altså shop amok, eller om det er Netflix, det har jeg vist nævnt før, eller chokolade, eller god mad, eller vin, eller altså for tyren er jo det her med, hvad vi næres af, og det her sådan noget lækkert, eller forbrug. Økonomi er jo også tyren, fordi det er værdier. Så vi kan jo vi kan jo godt sige, at når vi gør nogle af de her ting, sådan, nu giver jeg lige mig selv kærlighed, jeg køber lige den her trøje, eller nu giver jeg mig lige selv kærlighed, nu skal jeg ligge og slappe af Netflix, eller nu skal jeg også lige have noget lækkert dyrt chokolade, eller hvad det er, altså hvor vi kan lave det der slør på os selv omkring, hvorvidt er det en ægte kærlighedsomsorg, og hvornår er det, vi bare ikke orker at forholde os til det, der også skal forholdes til, så vi går lidt i hi på en eller anden måde med noget, eller jeg ved ikke, om I kender det der med, altså, og det er jo igen en balance, for det er jo ikke fordi, at hvis man køber den her lækre trøje, der gør en lykkelig, så kan det jo godt være selvkærlighed, men det er, når det kammer over, når den bliver for meget, det er der, når vi er i månen, at så gør vi sådan noget for meget ud over det hele, og så kan vi måske kalde det selvkærlighed, eller selvomsorg. Så prøv at fortælle mig, om det kan give mening, at vi kan komme til at misse den ægte selvomsorg, eller den ægte selvkærlighed, ved at smøre det ud på noget, der i dybest set ikke er det, men det føles meget godt, mens det sker-agtigt. Fordi det er egentlig den energi, vi sådan skal få øje på, blandt andet i vores liv, og hvor det kunne opstå. Fordi der sker et eller andet der, hvor vi holder hænderne for øjnene. Der er noget, hvor vi faktisk ikke reelt ser, hvad det er, vi har brug for. Og det kan godt være det, vi så har brug for, når det er den her akse, at gå ind i konflikten. Det kan være konflikten med os selv, eller konflikten om, hvad der egentlig er ægte værdier for os, fordi det tyren handler om. Det kan være konflikten i at på en eller anden måde skabe det her rum, hvor vi kan ære og nære os selv, og hvis vi ikke gør det, og det er en del af vores hverdag, så kommer vi til at gå for meget til højre og venstre i nogle perioder, fordi vi har brugt for meget energi på at nære andre, og ikke komme hjem og nære os selv. Nu nævner jeg nogle forskellige træk i forhold til den her umodne tyr, og så må I sådan mærke ind i, er der noget for mig lige der? Og så kan I jo skrive ned,
hvis der er noget, og så kan I jo reflektere over det frem til fuldmånen. For nogen kunne det handle om, at når man ønsker at få ro på ens følelser, eller man ikke sådan magter at gå ind i konflikten omkring, hvad man reelt set føler om noget. Altså, man mærker nogle følelser, og der er måske noget, man skal tage sig af i de følelser i en eller anden form. Men så i stedet for at gå ind og overgive sig til den konflikt, der ligger i at finde ud af, hvad det er, og få det sorteret på en eller anden måde, og være med det, og gå ind i det, og løse det, eller komme til roden af det. Det er jo de kvaliteter for skorpionen, vi skal have ned. Jamen så i stedet for, så bliver man praktisk. Så ordner man lige et eller andet. Ordner lige noget for sig selv, eller nogen andre, eller man bliver sådan en gøre-røre-praksis ting. Så laver man lige en keramikkop. Og det er jo igen det der med, jamen jeg sidder jo og ærer mig selv med at strikke, eller lave min keramik et eller andet, eller syr noget, eller hakker nogle gulerødder, eller hvad det nu er, ikke? Altså man er praktisk, og tænker, jeg er jo sådan en, der godt kan lide det. Ja, men gør man det for at undgå at gå ind i nogle af de følelser, så for at få ro på sig selv, så søger man det der, i stedet for at rydde op i et eller andet konflikt. Altså konfliktet, så lyder det som om, der virkelig er store issues, men det er et eller andet, der skuer et eller andet sted. Og det er jo ikke fordi, at når man opdager et eller andet, at så prøver man lige at finde ro med noget af det her, jeg lige har nævnt, og så tager man teten til at handle på det. Det er der ikke noget forkert i. Men det er, hvis man bliver ved med at søge ud i de her, nu kalder jeg det bare praktiske ting, hvor man kan udøve sin zen, men man egentlig på en eller anden måde får distanceret sig fra det, uden at tage sig af det, hvad det er, der sker. Det kunne være et sted. Og det her med at distancere sig, det handler rigtig meget om, at månen står sammen med Uranus. Så har vi noget, der minder om vandbæren, og det her distanceret i det. Så kan det også være, at man søger sådan sikkerhed og tryghed, sådan lidt mere overdrevent i form af det her fundament, man har i sådan huset, eller økonomien, eller alt det, man kan tage og røre ved. Det kan også være sådan i forhold til værdier, som altså nogle indre værdier, som måske ikke er ens egne værdier, men man går med nogle lærte værdier i forhold til tryghed og sikkerhed, og ens undskyldning, det er, det kræver det jo, hvis jeg vil. Altså sådan, jamen, hvis jeg vil det her, så kræver det jo bum bum bum. Fordi ellers kan jeg jo ikke være tryg og sikker. Jeg bliver nødt til at have det hus, eller jeg bliver nødt til at have den bil, eller jeg bliver nødt til, jeg bliver nødt til at have 37 timers arbejdsuge, altså, fordi ellers kan jeg jo ikke klare mig, eller sådan. Så, og det kan jo være, det er det, man siger til sig selv, og det er det, man også ligesom overbeviser sig selv om. Og så går man ikke ind i konflikten omkring, at dybest set, så har man et andet ønske, men man får bare aldrig forholdt sig til det, fordi angsten for at miste noget i sit fundament, eller ikke at være fornuftig nok, som tyren er på de her ting, at så får man, altså så lever man lidt på den der overflade, man kommer ikke ned dybt, man får ikke hentet dybden fra skorpionen og kigget på, okay, det er sådan, jeg har lært, at sikkerhed og tryghed er, og derfor har jeg altid troet, at bum, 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 men der kan mærke, at der er noget, der kalder, så måske skulle jeg prøve at gå ind i det og undersøge det, inden jeg så tager en beslutning om, hvad der er op og ned her. Så det er sådan lidt, det bliver på overfladen, man kommer ikke rigtig ned i dybden og forholder sig til det, og det bliver sådan, at der bliver en diskrepans mellem, hvad man mærker mere og mere i hjertet, og hvad man så reelt set gør agtigt. Man prøver at bevare freden,
men der er jo egentlig en indre ufred et eller andet sted i en. Det kan også være ligesom sikkerhed og tryghed, at man søger den her stabilitet, fordi ting de skal være ligesom de plejer at være. Sådan har tyren det bedst i den umodne del. Og det er jo også det her med, at det går nok, og det plejer jo også at være sådan. Eller det må man også finde sig i, at det er sådan. Så man går sådan på kompromis med nogle ting, og så fikser man problemet ved at distancere sig ind i sin egen ro og fred, hvad det så end er, eller dulmen. Og så kommer der faktisk ikke sådan en udviklingsproces. Så der er forskel på, om man i den her energi siger, jamen det må jeg finde mig i, hvis jeg vil have den her stabilitet i mit liv. Så bliver jeg nødt til at arbejde 37 timer, for ellers, hvis det er bare sådan et eksempel, ikke? Og så går man på kompromis med et eller andet, som man måske ikke får yderligere undersøgt, eller fundet ud af, måske kunne jeg bo anderledes, og lige så godt, og så gå ned i tid, hvis det er det, man drømmer om. Altså, at man går ind og undersøger tingene. Det er bare for at komme med et eksempel. Det er sådan det umodne, men man kunne også sagtens have det sådan med noget her, hvor man siger, jamen, jeg har fuldstændigt fred med, at jeg skal arbejde 37 timer om ugen, fordi det setup, der i sidste ende, efter at have undersøgt det, så giver det bare mest mening for mig, så det finder jeg fred med. Og der er forskel på at have den ægte fred med noget, som bare er bedst på den måde, i forhold til de livsvilkår, man har, eller om man føler, at man hele tiden skal gå på kompromis med noget inderst inde. Men man kan kun leve i fred med det, hvis det er undersøgt, og man ved, hvorfor, hvad er det meningsfulde i, at noget i mit liv måske skal være sådan og sådan for i hvert fald en rumtid, til trods for, at jeg måske havde ønsket det anderledes. Og det er jo så fordi, at så er der nogle andre værdier, der ligger højere, som skal effektueres på, og så er der noget andet, der må vente på en eller anden måde, og så kan man nemmere have fred med det. Så der er forskel. Så fred, det er den modne tyr. Det er der, hvor man har fred med, at nogle ting er, som de er, efter man har undersøgt de her lidt konfliktede ting i en. For man kan ikke finde fred med det, medmindre man har taget sig af det og forholdt sig til det. Så det har også noget med den her materielle tryghed og det her ydre fokus, man har i tyren kontra og den her ydre succes kontra det her ægte materielle behov. Hvad har jeg ægte brug for i mit liv af materielle behov? Og hvad giver mig egentlig en ægte indre lykke i forhold til det, jeg omgiver mig med? Det har vi snakket om før, det her less is more. Det er jo også op at vende igen, kunne jeg se med sådan, hvor lidt kan man leve for, hvor meget har man egentlig brug for, og hvad kan man skære ned på, og sådan lidt simply living-agtigt. Så det er sådan nogle ting, der går igen, imens at også Uranus er rejst igennem tyren, og altså så nu står sammen med månen her til fuldmåne. Så der er i tyren en eller anden form for frygt for at miste ens fundament. Og det er forståeligt nok, fordi vi har ligesom nogle basale behov, der skal dækkes, for at vi ligesom kan være trygge. Altså det er vigtigt, at vi har et hjem, og der er en temperatur, i hvert fald om vinteren, som gør, at vi ikke kommer til at fryse, og der skal være noget mad, så vi kan leve, og noget vand, og vi skulle helst også tjene nogle penge, hvis vi skulle købe det her mad. Så der er jo nogle grundlæggende vilkår, men det er ligesom om standarderne er stukket fuldstændigt af, og derfor er der jo også rigtig mange mennesker, der stopper og spørger sig selv sådan, okay, alt det der ydre materielle noget, som jeg har købt og skrabet til mig, fordi det kan give mig tryghed, og det kan give mig sikkerhed, jamen det har i hvert fald ikke på den lange bane gjort mig super, super lykkelig. Så tør jeg pille nogle af alle de ting
af mit liv, og så finde ind til, hvad er ægte materiel lykke for mig i den her energi. Så i en umoden tyr kan der jo også komme det her overforbrug, at man skal bare mere-agtigt. Det kan både være på mad og på ting, og ønske om højere løn, eller hvad det nu er, ikke? Og det er jo ikke, fordi man ikke skal betaling for det arbejde, man gør, men jeg tænker, I er med mig. Men det er igen det her overforbrug kontra, hvad er det ægte næringsbehov, som ligger her, ikke? Og det her med, at i den umodne tyr, der er ens identitet så tæt knyttet op til de her ydre ting, og at det her skifte til, hvad der egentlig er indre værdi, de sande indre værdier, når man finder ind til dem, og det er nogle gange, man skal igennem et eller andet konfliktet i en, for at nå ind til dem. Fordi man har jo båret på nogle gamle indre værdier, som man har fået med sig fra sin fortid. Noget tillært i en eller anden form, og det river man ikke bare af sig, uden at det føles som en konflikt, eller noget usikkert, eller sårbart, eller provokerende, eller hvordan det nu kan føles, når vi lige så stille skal pille noget af det der gamle af. Så der er sådan et intenst blik ind i sådan noget økonomi, værdier, ting, hvad man tjener penge på, bolig, altså alt hvad man ejer og sådan noget. Der er et intenst blik ind på det, så hvis man skal sådan helt lavpraktisk arbejde med den her energi, så er det jo oprydning og sortering og til genbrug og komme igennem de her følelsesmæssige dilemmaer. Det kan være, om man skal beholde gamle Tante Odas vase, man har fået, og man synes, man skulle lade den stå der, men den giver ikke en den der energi, men der er noget konfliktet der med, og så går man ikke igennem det og bliver voksen og tager sig af det og slipper det. Så jeg håber, I ud fra de her lidt forskellige måder, man kan forstå den her umodne tyr kontra den modne tyr, at du kan få øje på et eller andet i dig, hvor du tænker, der er det måske lige der, hvor jeg tænker, nu er jeg rigtig kærlig over for mig selv. Og der tager jeg måske ikke mig helt af det handler om, og så kommer jeg til at køre for meget over i det der overflod af det forkerte, hvis det giver mening. Månen står også sammen med, som jeg har sagt, Uranus. Og det giver altså den her fuldmåne et præg af en vandbærermåne. Og så har vi noget med nervesystemet at gøre. Så det er en sådan ret kraftfuld kombi, når vi har en måne i tyren og Uranus stående lige ved siden af. Det fortæller i hvert fald noget om noget transformation helt ned i kroppen, eller helt ned i vores fysiske tilstedeværelse. Og det kunne godt også fortælle om sådan nogle eller lynnedslag, det mener jeg mere metaforisk, det her med, at lige pludselig så kommer der sådan nogle erkendelser, eller nogle forståelser, eller nogle aha-oplevelser til en, hvor man sådan lige pludselig kan se, at man har lullet sig ind i noget, man tænker, det er trygt og godt for mig, og så ser man lige pludselig, jamen der har der virkelig stukket blå i øjnene på mig selv omkring det der agtigt. Så det er sådan, det er som om, at fortid og fremtid mødes til den her fuldmåne. Altså hvor Uranus er fremtiden, som kommer til os med det her innovative
udviklingspotentiale, og så står månen der i Tyren og vil bare have den her grundlæggende sikkerhed og måde at takle følelser på, som det altid har været. Og det er ligesom om, at Uranus siger, at det går simpelthen ikke. Der skal ske en forandring. Fordi ellers kan man ikke træde ind i fremtiden. Man kan ikke komme med derind, hvis man ikke også ser det her slør, hvor det gemmer sig henne. Fordi den gamle næring, som det umodne tyr kan gøre i dit liv, den gamle måde at nære dig selv på en eller anden materialistisk måde, eller madmæssig måde, eller pengemæssig måde, eller måden du bor på, eller hvad det nu er. Den gamle næringsmåde, den kan du ikke bruge til noget i den nye tid. Der skal du over have den nye næring. Og den nye næring, den handler om de indre værdier. Det betyder ikke, at du ikke må have det ydre, men det ydre skal støtte dine indre værdier. Og det ydre skal støtte, at dit selvværd kan få lov til at vokse, fordi du er dig, og et sundt selvværd tør tage konflikten med de følelser, der opstår i os, også uden for os selv. Og det er måske noget af det vigtige her, at vi skal finde ud af, hvad den ægte næring er for os, sådan at vi kan bygge det selvværd op. Rigtig mange er super talentfulde, kan en masse ting og har masser af selvtillid. Men selvværdet, det ligger i Tyren. Og det svagere selvværd, det ligger i den umodne tyr, fordi den gør jo alle de der ting for at føle, at jeg er-agtigt. Men ved at gå igennem nogle af de her ting, vi må åbne og kigge ned i, og det har jeg da ikke lyst til, og kunne jeg ikke bare lige lægge mig derhen og lige hygge mig lidt, eller lige, jeg skal også ind og shoppe i morgen, fordi jeg trænger også til at gøre noget godt for mig selv. Hvad handler det egentlig om? Det kunne godt have noget med ens dybere selvværd at gøre, og at der er dele af det, som man ikke har fået koblet rigtigt sammen til fremtiden. Og det er det, som jeg oplever, at den her fuldmåne kalder rigtig meget på. Et fokus på, hvordan du understøtter dit selvværd ved ikke at gemme dig i forkert sind, eller lækkerier af materielle ting, men virkelig dykker ind i den der konflikt af dybere følelser, der er på spil, sådan at det bliver en sund måde at være med de her materielle ting på, eller de her næringsmæssige ting. Så der er noget med, at du kan ikke få den rigtige stabilitet i dit selvværd, uden at blive uafhængig af noget af det materielle eller næringsmæssige omkring dig. Og der er noget nyt på vej for os alle sammen. Og det er uforudsigeligt. Og der er noget, der virkelig kalder i os. Og vi får ikke lov til at dulme det, eller skubbe det fra os. Eller jo, vi har vores egen frivillige, men det får en konsekvens for os. Det får en konsekvens af, at vi kommer længere og længere væk fra at få bygget det der selvværd op. Og så padler vi rundt med al den her selvtillid, men den her dybe rod, den får ikke lov til at forankre sig, rodfæste sig. Og så kan man smøre lige så meget grounding-olie på, man vil, men over tid vil det ikke kunne hjælpe nok, hvis man er svag her. Fordi man skal selv også ind og kigge på ens mønstre. Hvad kunne der ligge her for mig? Men for sådan virkelig at træde ind i den her Uranus-energi, for det er jo bare en helt anden energi. Man kan sige, når den bliver smittet af månen, så bliver det sådan en distancerethed. Jamen, det er jo ikke mig, og sådan er jeg jo ikke, og jeg er ikke sådan en, der spiser dyre chokolader eller shopper amok. Nej, men hvad er det så, du gør for et eller andet, gør vi alle sammen her.
Vi har alle sammen en snært af de her arketyper i det umodne. Så hvor er det, du ikke går ind i følelserne? Hvor er det, du bliver for praktisk henne? Fordi det sker et eller andet sted. Og ellers kan du jo også, du kan være distanceret med Uranus, eller du kan også blive rebellen på en eller anden måde. Altså, nu bruger jeg bare en masse penge på det der, fordi at nu skal jeg virkelig være god ved mig selv. Altså det bliver sådan lidt overdimensioneret. Så det kan have de her to forskellige, måske endda flere, ikke også? Men hvis vi nu bare skulle sådan gå fuld ind i Uranus-energi, for der er så meget Uranus-energi i gang. Uranus er den her hersker i vandbæren. Vi er jo mere end halvvejs, skulle jeg sige, fra fiskenes tidsalder ind i vandbærens tidsalder. Vi har Uranus i Tyren rejsende i de her år. Så jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, for at give dig noget håb ind i den her fremtid-agtigt, selvom der er et eller andet, hvor vi får fedtet os ind i den her umodne tyr et eller andet sted i vores liv. Nu spørger jeg dig, hvad er det vildeste i dit liv, du nogensinde har gjort? Hvad er det vildeste i dit liv, du nogensinde har gjort? Sådan, måske ud af det blå, tog en crazy beslutning, altså, men også en god beslutning. Altså noget, som virkelig kom til at gøre en forskel for dig. Noget, som virkelig sprængte det her rum af, at jeg skal også lige være tryg, og jeg skal også lige være sikker, og er det godt nok, og alt det der sådan, men hvor du tog en vild beslutning, against all odds, og ud af den der comfort zone, og så gjorde du noget, og det var en skide god beslutning. Og du ved faktisk ikke, hvor du fik den der, hvor fik du egentlig det der mod fra? Har du nogensinde stået i dit liv, hvor du har taget sådan en helt vild beslutning, og gået med den? For jeg har prøvet det nogle gange. Og det har været helt vildt magisk, og nogle gange kan det være svært at sige, hvad det lige pludselig var, der gjorde, at nu blev man bare nødt til at gøre et eller andet vildt anderledes. Fordi man kunne bare ikke blive i den der comfort zone længere. Man kunne bare ikke blive ved med at forholde sig til det i den form. Så man gjorde noget andet. Fordi lige pludselig var der ikke rigtig andre muligheder, eller fordi man kunne ikke være i sig selv, hvis man ikke gik med det, eller noget i den dur. Så prøv lige at nævne, eller skrive ja, fordi det er den energi, det er den fremtid, det er det håb, der ligger her omkring, at vi kan frigøre os og finde noget af det selvværd, for selvværd ligger i noget af det vildeste, vi har gjort, ud over det sædvanlige, og hvor det gik godt, og hvor man tænkte bagefter, hvorfor tog det mig så lang tid at beslutte, eller noget, for lige pludselig så kom der sådan et lynnedslag, der sagde sådan, nu er det jeg gør, og så gjorde man det. Pernille, hun skriver, at gå selvstændig under coronaen, og verden så blev lukket ned. Ja, det var det vildeste. Og Anna skriver, ja, og modet fik jeg hjælp. Nu ved jeg ikke lige, om jeg misser nogle beskeder. Nu skal jeg lige se, om jeg kan opdatere. For nogle gange så bliver det lidt forsinket, hvad jeg kan læse. Der er ikke lige helt andet, du skriver ja, og modet fik jeg hjælp til. Nå, ja, altså du mener ja til, at der er noget helt vildt, du har gjort, og det der mod fik du hjælp til. Det var sådan, du mente. Yes. Jeg tænker i hvert fald, at jeg synes virkelig, du skulle prøve at tage dig selv på den rejse. At sådan gå tilbage af memory lane. Gå tilbage af din tidslinje. Og så prøv at få øje på, hvor du tog nogle
vilde beslutninger på en eller anden måde. Det behøver ikke at være crazy beslutninger. Det kan også være, nu gik du all in på at tro på, at det andet menneske elskede dig så højt, at du skulle giftes. Eller nu gik du all in på, at jeg skal skilles, selvom jeg har været i det så længe, og det er trygt og godt, og det er også bedst for børnene. Alt det der kompromis. Men så lavede du den beslutning, selvom at du synes det var svært, så gjorde du det alligevel. Og på den lange bane var det også det bedste-agtigt. Men det der med, så dine vilde beslutninger behøver ikke at være vilde for andre. Jeg kan huske helt tilbage, da jeg gik i gymnasiet, der efter 2 år på gymnasiet, på sådan et meget konservativt gymnasium, hvor det var nærmest ikke til at få nogle karakterer, som dem jeg i hvert fald skulle bruge for at komme ind for eksempel på lærerseminariet, som jeg så senere kom ind på. Og jeg diskuterede med nogle af mine lærere, fordi jeg var på et gymnasium, hvor det var sådan børn af advokater og lærere og sådan nogle, og det er jo rigtig fint, men jeg passede ligesom ikke ind i det der klientel, og det betød med normalfordelingen og de her konservative lærere, så fik jeg ikke de karakterer, hvad jeg egentlig tænkte, at jeg var værd. Og så efter 2 år, så besluttede jeg simpelthen, at nu vil jeg gå ud af gymnasiet, og så ville jeg melde mig ind på HF, og så ville jeg tage 2 år mere, for det kunne simpelthen ikke passe. Og alle kunne ikke forstå det. Og det var nok den vildeste beslutning, jeg tog i mit liv. Og jo, det kostede mig et ekstra år, men jeg fik et helt andet snit hjem, og jeg fik nogle helt andre undervisere på et helt andet gymnasium, som var et langt bedre match for mig. Jeg lærte meget mere også, og det gjorde jo faktisk, at jeg forandrede noget på et tidspunkt, i stedet for at blive i det. Jamen, nu skal du gøre det færdigt-agtigt, og du er startet, og så må du-agtigt. Men jeg var helt op og skulle tage den, både med studievejleder og mine forældre. Jeg var jo ikke mere end 16 år eller et eller andet på det tidspunkt. Og så det er sådan noget, hvor jeg kan huske, at jeg gjorde noget vildt, fordi jeg kunne mærke, at jeg kunne jo ikke være mig, og det styrkede mit selvværd helt enormt, at gå med det, som jeg kunne mærke var rigtigt. Og selvom jeg skulle helt op og kæmpe mod nogle autoriteter på den måde. Så jeg tror, hvis du rejser tilbage i din tidslinje, og så prøv sådan, start ved din tidlige barndom, og så vandre sådan stille og roligt op, og så prøv at tælle dine år, og så se, hvad dukkede op i den alder, og så lige pludselig, så vil du måske finde nogle perler på din tidslinje, hvor du gjorde nogle vilde eller anderledes ting, eller stod op for dig selv, eller gik med noget, som andre ikke kunne forstå, men du gjorde det alligevel. Og hvis du samler de perler sammen, så får du i hvert fald en understøttelse i din energi og i dit selvværd, hvor du måske også mere tydeligt kan se i dag, med den du er, om der er nogle steder, hvor du har lidt umoden tyreenergi, hvor du skal finde noget af den kraft og de der perler, som du har fået samlet sammen til at sige, okay, det skal jeg simpelthen gå ind i og forholde mig til, for jeg kunne godt tænke mig det på en anden måde i forhold til mit materielle liv. Og Lonnie skriver også, blev skilt som 22-årig. Ja, så det har været også en stor beslutning, tænker jeg, at skulle stå med selv der og med børn og gå ud fra, at du også havde børn på det tidspunkt. Yes, så der er sådan en form for energi af opvågning. Det kan være, at du får sådan en pludselig erkendelse. Det er ikke fordi, der ligger så meget drømmeenergi omkring den her måne, men derfor tror jeg godt, at sådan det der med, at der lige pludselig kan komme sådan en... Jeg ser lige pludselig et eller andet mere klart omkring mig selv-agtigt. Et eller andet, hvor man må stå og gå lidt mere selv med det, man kan mærke, selvom det er nyt eller anderledes fra tidligere.
Der er i hvert fald noget forandring ind på vores identitet, ind på vores selvværd, hvordan du ser dit værd, og noget omkring, at din tryghed vendes lidt på hovedet på en eller anden måde. Ligger der i den her energi. Så er det, du tænker som tryghed, er det reelt tryghed? Eller bypasser du på noget, du egentlig dybest set tænker kunne være mere i synk med det, du egentlig gerne vil manifestere, det som er ægte overflod for dig? Er der en rejse her, du skal kigge ind i forhold til din fremtid og sige, det kan jeg ikke bypasse. Jeg bliver simpelthen nødt til at kigge på min økonomi, eller bliver nødt til at kigge på, hvordan jeg lever mit liv, eller hvordan jeg bruger de penge, jeg har, eller hvordan jeg bor, eller altså, der er noget sådan virkelig seriøst også omkring den her energi, men også en fed, innovativ energi, der kan sprænge rammerne for, hvad det er, man plejer at se, og hvad det er for nogle nye ting, man kan se. Nye projekter, der på en eller anden måde ligger her i rammen om ens fundament. Så skrev jeg, at i backstage, der står Jupiter og Venus. Og Jupiter er jo den her lykkeplanet, ekspanderende planet, den der ser den større mening, og det hvis vi kan få lov at søge vores Jupiter i vores horoskop, så er det også det, der gør os utrolig glade, og har et overflod af bobler, og det er hjertechakra, og der er bare lys i hjertet her. Og det, der er sådan det sjove ved det, det er, at Jupiter står på 13. grad i tvillingen, og lægger vi 1 og 3 sammen, så får vi 4, og 4 numerologisk er connected til planeten Uranus. Så det er ligesom om, at der er noget med de to. Og kigger vi så på Venus, som står i stenbukken, så står Venus i stenbukken i 4. grad, igen Uranus, der er repræsenteret i den numerologiske værdi. Så lykke er, eller Jupiter, lykke er connected med fremtid og forandring, hvis vi trækker ud af comfort zone, ser os selv mere klart. Hvor er det, vores selvværd halter, og hvor er det, vi klasker for meget på os, eller går i en eller anden illusion om, hvad det er, vi har brug for i vores materielle liv, eller ikke ser vores eget værd, eller ikke er nysgerrige nok på den måde, vi vælger materielt at leve vores liv på. Og kærlighed, altså Venus, er også connected til den her forandring. Så hvis det er en proces, du kan gå ind i, du kan kigge på, hvad de vildeste ting, du har gjort, er de vildeste forandringer, du har truffet i dit liv, hvor du har gået ud og gjort noget helt andet, sådan grundlæggende i dit liv, om det er sådan, altså nu er det jo ikke fordi uddannelse er tyren, men uddannelse kan på sigt jo være med til at skabe et fundament for job og tjene mønt, og det er den der mønt, det er den der økonomi, det vi kan købe for penge, ejendele og sådan noget, næring, i forhold til hvad vi spiser, det er tyren. Fordi det gode i, eller det modne tyr er jo den her, det er jo send på den rigtige måde. Det er jo der, hvor vi er i fred med, at tingene er, som de er. Der er nogle ting, vi går på kompromis med i fred, fordi de er ikke så vigtige som det andet, der stod højere på værdilisten, som vi gennemlever og ser os selv i øjnene på, at det skal være til stede. Fordi der er også ting, der må... Der er nogle ting, der passer på bestemte tider af vores liv og vores tidslinje. Og det er også okay, men man skal bare være i fred med det. Så fred, nuet, kvalitet, hvad er ægte kvalitet frem for kvantitet, som ligger i den umodne tyr, i mit perspektiv. Hvor vi ser den ene film efter den anden, eller vi køber den ene trøje efter den anden, eller
Vi gemmer os i vores eget lille praktiske mode, i stedet for at få mærket ind i, at vi faktisk er langt mere værd ved at kigge på de følelser, der også er i spil, frem for at være praktiske. Så det er altså connected til lykke og til kærlighed, hvis du kigger på, hvor du har været unik i dit liv, hvor du er gået med det, du har fortjent, ægte og i fred. Fordi der ligger en masse frihed til os og venter, når det er, vi både tør se os selv, og også til at stå og gå selv i den tid, vi er i, hvor der sker utrolig meget på himlen. Så det er sådan nogle af de ting, jeg tænker, at du kan være nysgerrig på at trække ned. Forhold dig til. Tag, om der så kun er én ting, der måske kan resonere lidt. Tag på rejse i, hvad det vildeste du har gjort, eller hvor du har været mest unik henne med et eller andet. Anderledes gået ud over kanten af, hvad der var mest trygt og godt i forhold til, hvad du var blevet opdraget til. Det kan du gå på opdagelse i, for der ligger simpelthen en masse saft og kraft. Og så tænker jeg, at når Pluto går ind i vandbæren den 19. november, så sker der noget andet, hvor Uranus bliver aktiveret igen. Vandbæren bliver aktiveret på ny, og så må vi tage til den tid. Så var det noget, I kunne bruge til noget? Er der nogle steder, hvor I kan hente noget inspiration i forhold til at være nysgerrig på nogle af de her dele? Der var mens I lige tænker på, om det var noget, der gav mening, så kan jeg også sige til jer, at det sjove, apropos Jupiter og Venus og Uranus, som jeg sådan ser bare i energien, så har vi jo en fuldmåne næste gang den 15. december, og 1 plus 5, det giver 6. Så der har vi noget Venus-energi med. Så har vi nymåne i Stenbukken 30. december, og det er tallet 3, og det er Jupiter. Og så har vi en fuldmåne den 13. januar 2025, og det er 1 plus 3, så det giver 4, det er Venus-energi. Og så har vi faktisk nytårsny, der hvor vi skal have vores vision board klar, den 29. januar, og altså i den tid, jeg har været med til at lave vision board sammen med Anne, så har nytårsny ligget i Stenbukkens sæson, og nu ligger den altså i en vandbærens sæson, som jo er hersket af Uranus. Så vi har rigtig meget fremtid, nervesystem, anderledes, unik, alt muligt. Så det er helt sikkert også det i din Uranus, du skal hente noget af den her anderledes energi for at bryde op med nogle af de her gamle mønstre i tyren. Så kommer vi til det, jeg lige også vil fortælle jer om, inden jeg trækker kort. Og det er, at i forbindelse med, at det bliver 1. december, og vi går ind i den her mørke tid, den her hellige tid, og hele den her transformation, fra at den store sol ude i universet, den kan vi lige pludselig på vores halvkugle se mindre og mindre af, og så siges det jo, at vores eget indre lys, det får vi lov til at vende blikket indad mod i den mørke tid og se det her indre lys. Og i den forbindelse har jeg besluttet mig for, at jeg vil lave, jeg ved ikke om jeg vil kalde dem julepakker, men jeg vil egentlig kalde dem kærlige, modne, tyre omsorgspakker. Nogen, der virkelig nærer den her indre energi i os. Den ægte næring af energivibration og tid til os selv og refleksion. Så i sådan en æske her vil jeg lave en pakke med, og nu kommer der noget helt nyt,
med sådan nogle små beholdere. Altså, I plejer at se dem i de store her. Det er 10 ml. Men så får man sådan 2 her med. De er 5 ml. En lidt mindre kugle. Ruller rigtig fint. I den ene har jeg lavet den mest fantastiske olie, som er kommet til at hedde Hellig Nat. Og det er jo fordi, der er 12 hellige nætter, og det er ikke fordi, at man behøver ikke vide noget om de 12 hellige nætter, men der er jo 12 nætter inden juleaften, og så er der 12 nætter efter. Jeg ved ikke, jeg tror det er den 25. der lige er deadline der. Og så slutter de der hellige nætter ved hellige 3 konger. 6. januar. Men uanset, den her olie Hellig Nat, nu har jeg den lige en stor en her, og jeg har simpelthen gået og snust til den i dag, fordi jeg er totalt vild med den. Det er meningen, man kan selvfølgelig bruge den i løbet af december og januar, også når vi går ind i et ny akse med jomfru fisk. Men Hellig Nat, den bliver, altså det vil være sådan en olie, der gør, at man åbner sig op til det der universelle kosmos i den der mørke tid henover, særligt de 2 måneder, altså december og januar. Altså man kommer tættere på alt det store. Der er enormt meget healing i den energi. Virkelig skønt til de der hellige nætter. Hvis man har lyst til at bruge den til de der hellige nætter, så er den helt fantastisk til det. Og jeg vil i de opslag, jeg laver i Venusportalen i løbet af december og januar, skrive om den olie og hvordan man kan bruge det, så man kan sådan blive inspireret undervejs om den olie. I den anden, der får man Dreamcatcher-olien, altså drømmefanger. Og det er jo lidt både fordi, at de 2 kan supplere hinanden rigtig godt i forbindelse med nat, men det er også fordi, det bliver simpelthen olien, man skal have med sig, når man skal lave vision board. Og det skal vi jo i gang med. Måske stille og roligt nogle opslag i december, eller så går vi jo i gang i januar. Vi har hele januar frem til 29. januar, hvor det er nytårsny, til at bruge den her Dreamcatcher. Altså til at fange de her drømme med, til at se det klart, hvad det er, der ægte nærer os. Apropos tyren. Fordi der er det jo tit nogle ord eller nogle lidt materialistiske ting, vi knytter på det her vision board. Nogle ønsker i vores fysiske liv, men de skal jo være connected til vores indre lykke. Så det er 2 sådan nytårsny olier, som også kan bruges på alle mulige andre måder, men de er lidt mindre, fordi jeg tænker det særligt i den tid, man skal bruge dem i. Derudover, så får man i en lille prøveflaske Awaken-olien. Awaken-olien var den olie, som holdene brugte på Circle of Life. Det er den her, man kalder faktisk også Uranus-planeten. Vi har snakket om The Great Awakener, altså den, der vækker os, så vi kan vågne op til det der liv, vi gerne vil skabe. Jeg synes, den er fantastisk. Også at bruge hen over julen og al den magi, der er, og engleenergi, og det der lys, der er. Altså at vågne endnu mere med det, og få hjælp fra den her olie, plus at vågne op til at se klart det, man ønsker for det nye år, og alt det, vi skal der. Der får man en lille hjælp der også. Og så får man også en lille bøn med til den her hellig natolie. Så hvis man har lyst, så kan man læse sin lille bøn op hver aften, for ligesom at komme ind i den her hellige tid, som
julen er, og som der ligger i mange tusinder år gemte mysterier, som vi kan vække ved at træde ind i for eksempel det at sige en lille bøn. Og så har jeg også en meditation til, jeg tænker, jeg vil anbefale, at man lytter til 1. december, som er første advent. Og det er en helt særlig meditation. Og jeg synes, den er utrolig smuk, utrolig nærende, og vil åbne ens energisystem smukt op, sådan at man kan trække al den der smukke energi ind i den her hellige tid. Og så får man også en lille lykkeamulet. Og den her lykkeamulet, det er en grøn aventurin. Den er som et hjerte. Den kan ligge i lommen. Den bliver simpelthen amuletten for 2025. Jeg kommer til at fortælle mere om 2025, men 2025 er jo 2 plus 2 plus 5. Det er et 9-tal. Numerologisk er det planeten Mars. Og planeten Mars er jo en rigtig maskulin energi. Men vi skal have understøttet den maskuline energi, så den bliver i sin mest modne udgave hele 2025. Vi kommer til at snakke om mod blandt andet, og tage action på nogle ting. Og for at understøtte den kraftfulde energi, vi alle sammen skal have adgang til at trække på, ligesom vi har arbejdet med ansvar, så er det mod næste år, så skal vi have den her lille, unikke grøn aventurin med til at støtte den energi, så vi får balance over i kærlighedsenergien. Og det er jo Venus-energi, vi skal have balanceret med Mars, sådan at Mars ikke bare igennem vores energi går ud og skaber konflikt, men går ud og også handler fra hjertet af, at vi tager mod på os fra det sande i vores hjerte. Så der kommer den her med også. Og til slut, så får man en helt fuld flaske Venusolie. Og det er en rigtig blomsteragtig olie. Minder en lille bitte smule om kærlighedsolien, men i den her, fordi det er en sødlig blomsterolie, men i den her er der en af de rigtig højere vibrerende olier toppet i den her, og det er jasmin. Og jasminblomsten, det er vist også noget med, at den blomstrer om natten, og der er noget med det der med både hellige nætter, men også hele støtten ind i 2025 sammen med den her Mars-energi, som vi skal have understøttet. Så hele den pakke kan du få for 444 kroner. Og du skal selv betale portoen, så det kommer oveni, det er 46 kroner. Jeg sørger for at sende det omkring den 25. 26. november, så du kan have det hele til start 1. december. Og hvis du så følger inde i Venusportalen, jeg har jo lagt et link her ind, hvis du ikke er kommet med ind i Venusportalen, som bliver den nye lukkede Facebook-gruppe, hvis man vil følge mig og de her lives, der vil jeg lave opslag som i løbet af december og januar, som hele tiden aktiverer nogle af de ting, som man har fået i sin æske. Og så bliver det selvfølgelig også lagt et kort ved fra det her sæt. Og jeg trækker et kort til en. Yes. Så hvis der er nogen, der har spørgsmål til det, så må I jo endelig skrive til mig. Men i hvert fald senest den 24. november, det er den sidste dag, hvor jeg pakker, og så sender jeg 25. og 26. november. Og når man betaler på linket og får den der retursvar, tak for din betaling,
så vil det være i den kvittering, at der vil være en meditation, som man kan lytte til, for eksempel 1. december, og man kan jo lytte til den flere gange, hvis man vil det. Men det er en virkelig smuk, rensende, healende pakke, som bringer en fuldstændig fantastisk igennem den hellige tid, men også ind i 2025 med alle de andre lækre ting, som vi også